Ja, men jeg har jo så udgivet en bog om, som er et brev til Jesus, den efter min mening ikke kristne Jesus. Og den har jeg skrevet på, jeg kan huske, jeg skrev på Facebook, at jeg lægger digtet ud om 3 uger, og så tog det mig 5 år at skrive. Altså, det er, Jesus er en stor mundfuld. Og den har jeg skrevet, ved egentlig ikke hvorfor, men altså på en eller anden måde, altså lige der nogle muslimer siger, at de er ikke muslimer, men de er kulturmuslimer, så vil jeg også sige, at jeg er ikke kristen, men jeg er kulturkristen. Altså historien om Jesus betyder meget for mig, og gør det generelt for vi danskere, altså selvom vi ikke ved noget om det. Og han er efter min mening en helt fantastisk figur, på højde med Sokrates i vores kulturhistorie. Og derfor har jeg skrevet et til ham, hvor jeg ligesom prøver at klæde kristendommen af ham, og finde den der helt fantastiske håndværker, det har jeg skrevet digt om. Og så min fantastiske ven Hans Krull, som jeg har været makker med i masser af år, og som også er fynbo, og vi har begge to aner på Marstal, han har lavet nogle helt fantastiske billeder til den. Og den starter med et citat af Thomas Evangeliet, som der var en dansker, der oversatte i Kairo, og som er helt fantastisk, og er sådan set en åbning til det, jeg mener med, at Jesus ikke er kristen, hvad han er, selvfølgelig ikke er. Kristendommen er opfundet 300 år efter han døde. Og det er essensen i min digtsamling. Kløv træet, jeg er der. Løft stenen op, og I skal finde mig der. Altså ikke i himlen, men her. Og det er 3 evangelier. Og det første evangelie, det her, min menneskesøn. De siger, at din mor på flugt fra statholdernes specialstyrker havde en lydløs fødsel. At en okses ru tunge slikkede fødselsfedtet af din krop. En safirskinnende skorpion kappede din navlestreng. At en hund åd din moderkage. At alle var optaget af det usædvanlige stjernelys, der tændtes i dine øjne. Jeg derimod blev født i en gåsedunsseng. Der var ingen dyr i nærheden. Jordmoren brugte en saks, løftede mig i det ene ben, ved det tredje klask slog jeg øjnene op. Det første, jeg fik øje på, var din maltrakterede krop sømmet op af sengegavlen. Man kan lige så godt lære det fra starten. Blod, eskrement og slim. Ingen komet eller stjerneskud oplyste himlen ved min ankomst. Blev hjemmedøbt, fordi min far havde et kors tegnet i panden, og min mor bar et om halsen. De hældte lunken vand over mig, og forædrede min sjæl til dig og din far. Lovede højt og helligt på mine vegne, at jeg afstrud fra mine dyriske drifter, og ville blive en hver svigermorstrøm. Ikke noget rib, rap og rup i mit liv. Kort efter rejste min fars sjæl op til dig. Min mor sad med hans efterladte krop. Grammofonens cellomusik overdøde i flere dage hendes gråd. Da stanken blev for voldsomt sparket i døren ind til spisestuen, hvor min far lå lidt deparat. De sorte marmorkors, hun satte på hans grav, var en helgen værdig. Derefter græd hun kun efter mørkets frembrud. Jeg elsker dig. Jesus elsker dig. Hun brugte en bøjle til at indprænte den himmelske kærlighed på min lyserøde røv. Jeg havde nok foretrukket en tålmodig smilende Buddha, Jomfru Marias ubredte arme, eller en hundetunge, der overklaskede mit ansigt. Dette er den hund, du skal lyste og elske, for der er intet ondt i den. Det ophængte vildt i bryggersæt gav mig barnefilosofiske kuldegysninger. Det eneste formildende ved den slagtede Gud var søndagsgudstjenesten i Skrøbeløv Kirke. Bygget af kæmpe jætter på hedningenes bakketop. Når orlet brød løs, når dets mange aluminiumspiber tog fat, sitrede hele den hvidkalkede kirke. Når min mor og alle de andre spilede mundene op, skrålede uforståelige salmer, så lukkede jeg øjnene og mærkede, hvordan hele den stenede violinkasse, uden at berøre de store træer, der omgav den, løftede sig af jorden, drejede rundt med altertavler, prædikestole, lysestager, kalkmalerier, døbefonte, modelskibe,
Det gør så ondt på Jesus' malerier. Fløj over Skrøbelev og ind over Kravholm. Kunne se stivskyen efter min far, der harvede med hestene. Selvom han jo faktisk var oppe hos dig. Året før han døde, fik han en Ferguson-traktor af amerikanerne. Ind over Vejlens stiger, hvor jeg mange år senere fandt blade med afklædte kvinder i laksefarvet undertøj. Under den tunge olmedunsdyne rykkede jeg i den ubehårede paradisstang. Om morgenen sagde farmor, at jeg var blevet for stor til at sove i samme seng som hende. Videre ind over Rudkøbings røde tage, hvor bag hegene solgte sprøde spandauer med rødt syltetøj i midten. Op ad Spangevejen, hvor drøvtykkende køer stirrede uimponeret på den flyvende kirke, sank på plads med orgelpibernes ophør. Jeg var overbevist om, at du måtte have hørt os deroppe. Så for mig, hvordan du sænkede kaffekoppen og sagde til den øverste Gud, din alt for dominerende far. I dag gik de rigtig tæt ned i Skrøbelev Kirke. Oven på sådan en helligåndsflyvetur var det lidt nederen med et skaldet hoved på en præstekrav, der lignede den sut, min lillebror havde i munden. Præstens dejblæverende håndtryk var ikke en harpkænkt Gud værdig. Vi mennesker er ikke rigtig værd at samle på. Alle fortjener vi bøjlespanking på vores arvesønsfulde røv. Men der hang du altså, Jesus. I skolen hørte vi om en fugl, der havde fået rødt bryst, fordi den trak en tjørn ud af din hovedskal. Den dag roberne slæbte dig op på bakken for at hakke jernnagler i dine fødder og hænder. Når jeg faldt og slog mig, og mor pustede trøstende på hudopskrabningerne, kunne jeg slet ikke bære tanken om, hvor ondt det må have gjort på dig. Min smerte var velfortjent. Jeg var en skidt person. Hænderne oven på dynen. Jesus ser alt. Pølsen mellem dine ben er en ondskabsfuld lyserød orm. Rør den kun, når du tisser. Slå brættet op. Jesus ser alt. Kære Jesus, jeg kastede i nat et stykke legetøj efter katten, fordi den bjergede liderligt nede i haven. Håber du tilgiver mig, selvom jeg tror, den fik kraniebrud. Det var et meget tungt trælokomotiv. Hvis man ikke var kreativ anlagt, kunne man bare fyre en remse af. Fader vor, du som er i himlen, jeg skal give dig. Du vidste jo i forvejen det hele. Hvorfor trætte dig med stjålne småkager, cigarrygning i et kaninbur, skød formesterens kone i røven med et luftgevær, kontakt med mange slags kønstille, tortur af insekter og en masse modbydelige tanker. Helt ærlig, Jesus, hvad ved du med mig? Syntes det var lidt underligt, at du for min elendige persons skyld havde ladet dem smide dig til det kors, mindre kunne afgjort have gjort det. Faktisk blev jeg ret tidligt usikker på, om du var i den anden ende. De voksne var forbavsende sikre i deres sag. Hvis jeg lukkede øjnene som i kirken og lå mit hjerte pumpe hurtigt, ville du høre mig. Så det gjorde jeg, da min farfar døde. Min far var jo allerede smuttet op til dig. Vi nøde miste endnu en mand i mit liv. Lagde hele min uerfarne godhed i de foldede hænder, forsøgte at fokusere helt vildt længe på dig, Jesus, som kan få kirker til at flyve, få øje på lille mig, puste et liv i farfar, ligesom ham Lazarus, der rejste sig som lig og frejdigt bag om en kold øl. Da jeg bagefter spurgte, om farfar stadig var død, stirrede alle forundret på mig. Efter den dag begyndte jeg at vakle i troen. Og da min mor ikke så længe efter lå oppe på Rudkøbing sygehus i en smerte som din, canceren fik hendes ben til at svulme op i en blåsort farve, forventede jeg ikke længere, at du ville kravle ned fra korset og med et fingerknip sikre, at jeg ikke mistede begge forældre. Efter min mor strøg bort i en morfintåge, opgav jeg helt at ringe til dig. Siden var jeg mere eller mindre i krig med alle trosretninger, har stjålet alterlys fra mennesketomme kirker, tømt en enkelt kirkebøsse, kun småmønter, skændtes på ord og kirkegård med en kvindelig præst, der mente, hun ikke var imod, mente du ikke var imod atomvåben. Bare de pegede mod Rusland. Har elsket med en berber på et hotel i tanker, mens en mulle læste hellige vers i tårn uden for vinduet. Få diarré på en jødisk kirkegård i Krakow. Og gas med et kirketårn på Sydfyn, blev bortvist fra en kirke i Lissabon, fordi jeg læste avis, smidt ud af et religiøst spejderkorps på grund af en økse. Forstanderen på kostskolen sagde, at jeg ikke kunne blive konfirmeret, hvis jeg ikke lærte at redde mit hår. Jeg har endnu ikke anskaffet mig en kam.
Jeg tilgiver de fleste præster. De er ikke værre end så mange andre embedsmænd i uniform. En hund ledte ben op af min morfars kiste. Alle lod som ingenting. Præsten citerede bibelsteder, mens en engel forklædt som svale baskede rundt i kirkegrummet. Jesus for fanden. Gud skriver ikke bøger. Er der et himmelsprog? Er det musikken eller stilhedens? Ligner Gud noget? Noget? Er det havet? Galaksernes spiraler? Fraktalernes farvespekter? Koens øje? Ulbølle skole bortviste mig fra religionsundervisningen. Faldt demonstrativt i søvn til endnu en gang brændende tornebusk. Udvalgte folk på flugt fra magtsyge præsidenter. Helt ærligt, Jesus, du må også have svært ved at sluge Tomahawk-missilernes forstøvning af Jericho og andre storbyer. Og hende, der blev en salgstøtte, bare fordi hun nysgerrigt vil se teknokraternes luftbårne holocaust, udslette min barndomsgade. Bøj dig, kvinde. Æblet er ikke til dig. Slangen er en feministisk satan. Din herre taler til dig, kvinde. Kræver lydighed og blowjob. Har du sex før fangeskabet? Begærer du mere end én mand i dit liv? Slikker du din søsters himmelplort? Skriger du som et lykkeligt dyr? Ønsker Gud dig en retfærdig, pinefuld død? Skær halsen over på din egen søn for at bevise dine egne meningers ligegyldighed. Den mægtige drømmesluger, som skal komme og dømme og fortære hvad som helst. Jesus, jeg var sådan set indstillet på, at vi gik hver til sit. Du som søn er en fejlfri Gud, og jeg som en lidt skrækslagen ateist. Men en dag på Bagsøet er en urangeret Ford Mustang med en flok fortabte indianer i fuld fart gennem støde reservater, Rolling Stones pumper, Can't you hear me knocking on your window, i Arizonas kølige ørken, hvor prærien stolte kriger mumler kærlighedserklæringer til palmer, flue og sten, ørne, asiater, jøder, karelakker, sorte muslimer, det første kyst, bjerge, skyer, planeter, hele universet og alle dets skabelser. Under denne kølende måne græder mænd, mærker for første gang jordens svimlende fart under mine fodsåler. I got the spirit in San Quentin, sagde Apache-krigeren i Slita Levi's. Jeg tror, det var der. Det var det, der fik mig til at lede efter dig. Under Paulus' flyvende tæppe, bag de blodige sarkofager, i ørkenens huler, hvor nogen i krukker havde gemt, en hjemløs flygtning, en fræk håndværker, en blasfemisk tempelkrækker, der trodsede imperiets uovervindelige hangarskibe, håner tidens mest opblæste eksperter, nazaraen, der besørgede i det fri, som ikke ejede kniv eller gaffel, skrev graffiti på grædemuren, vi taler stadig om det vilde bryllup i Cana, du skaffede spruten, jeg ved, hvem der hjalp dig hjem, Jesus, og gav dig træ om morgenen. Jeg har genkendt dig i de mest skumle værtshuse, i byggepladsens skurvogne, Engleborg helikopterpilot i Majlai, hjemløs avissælger på Nørrebrogade. De har sat elektroder til dine fingre i Abu Ghraib. CNN viste et foto af din døde krop ved fødselskirken. Alle afviste at kendes ved dig. Han er ikke kristen. Ikke en af os, sagde palæstinenserne. Terrorist, råbte jøderne. Så dig en dag ved en flaskeautomat i Bilka, men du slap fremad på en larmende cykel. Hvis du havde en mobiltelefon, ringede jeg øjeblikkeligt, men præsterne har kun nummeret på kirke- og skatteministeriet. Du er ikke på Facebook, så derfor, Jesus. Dette brev fra en syndefuld griserøv. Mit andet evangelium, det her Herrenes menneskesøn. Og det starter med et citat af Arthur Rimbaud, som jeg er meget vild med, og som også udtrykker lidt nogle af de følelser, jeg har omkring kammerat, tømmer, mester Jesus. Præster, professorer, læger, I fejler, når I overgiver mig til retfærdigheden. Jeg har aldrig tilhørt det folk. Jeg har aldrig været kristen. Jeg er af den stamme, der sang under pinslerne. Jeg forstår ikke lovene. Jeg har ingen sans for moral. Jeg er dyr i fejler. Fantastisk digter. Håber mit digt bare helt så godt som hans.
Ikke meget Messias efter waterboarding, hundebid, ynkelig ophængt krop, hætte over hovedet, blottede kønsdele, strømmen sættes til grotesk sprællende krop. Dit blod havde samme farve som vores. Fluerne satte sig også i dine sår. Betonkælderen kvæler også dine skrig. Endnu en af retfærdighedens ørkeprofeter. Endnu en frelsende terrorist, forklædt som taxachauffør og familiefar. Men du var ikke helt som de andre, paradissælgere. Dit martrede hjerte nægtede at give op. Gennemhullet, brændt, begravet, forteret af småkryb, uanfægtet fortsatte muslen til venstre i dit bryst. Privatiserede højtryksspulere, radioaktive fødevarer, finansteologi, religiøse patentmonopoler, pornoficeret hjernevask kunne ikke fjerne denne tinnitusvisken i affaldsbjergenes papkassebyer. Hånden på hjertet heleren, bygningsarbejderen, der taler analfabeternes tunge mål, trøster spedalske digter, giver de tandløse tænder, de døve syn, de blinde hørelse, de grådige følesans. En ynkelig skare af bortløbende kassedamer, tvangshandlede blomster, forliste bådflygtninge, lokumstrømmer, autistiske genier, arbejdsløse svejselunger, gennemknippede luder, hjemløse selvmordskandidater, blåkendte plettede narkomaner, forpinte bøler, delte måltid med en frygtløs jødisk palæstinenser på olieslakkebjerget. Hvem frygter en arbejdsløs tømmer, der træsker rundt i tyndslidte sandaler? Hvem frygter en sølvklædt digter uden en krone på lommen? Hvem frygter en ubelæst statsløs blokker uden køkken og seng? For handelskaravanernes spekulanter er den gådefulde fortælling tidsspild. For de mægtige erobrede planlægger er kærligheden urealistisk naiv. For de belæste teknokrater er indlysende spørgsmål forstyrrende. Hvordan kunne en barmhjertelig perker, en skide daglader, bilde nogen ind, at de fattige har arveretten til noget? At de uundværlige mænd, guldkalvens vækstalkymister, skal bøje sig for pøblens længsler? Brænd dem, slå dem ned, de sindssyge kærlighedsromantikere, disse lighedsfantaster. Vi vil ensrettede gader og lyskryds, ugens tilbud, arbejde som vækst, druk fulde horehuse og blod, rør ikke ved vores evige voksende dødstrum, høj højere højhuse, sportsrekorder, øverst på skamlen, den svage fortjener ingenting, den stærke er sat her for at herske over jord, guld og kvinder. En dag stoppede bødlen midt i sit øksesving, gav gladiatornes forsonedes over en kasse øl. Kommanderen Chief udråbte vinderen af gudestafetten. Den rapkæftede tømmer fra Nazareth skal øverst på podiet. Alverdens senatorer priser nu den renvaskede X-faktor gud number one. Men de koldblodige kraner stiller altid betingelser. Ikke mere pis om den simple håndværkerfamilie. Sæt dig pænt ved sine universets husherre. Du stammer ikke fra en fattig landsby i Galilei. Hellig sæd har skudt dig ned på jorden. En foldige stakler, tror I virkelig lasede tumper, at I har aflet imperiets overgud? Din mor fik dig uden sex, ikke en tømmer, men selveste Helligånden besteg hende. Jesus, du må lære at opføre dig respektabelt. Nyvasket tøj. Først fast bopæl er kejseren og middelklassens mindste krav. Ret blikket mod himlen, den ormefulde jord er syndig. Kommissionsformanden bøjer sig for en arbejdsom renvasket konsument, ikke for de tandsyge bistandsklienter, du sov under åben himmel med. Præsidenten vinker fornøjet til imperiets godhedsflyvende supermand, ikke for det opløb, din jordnære kærlighedsløfter efterlod blandt oliebjergets pøbel i Rio, Cairo og Antens gader. Jesus, jeg tror aldrig, du var reddet ind i Jerusalem, hvis du havde vidst, hvilken absurd palaver din ankomst på et æsel skulle medføre.
selvpisning er kærlig. Gud foretrækker visne kønsorganer, sætter vinger på rabis besatte hunde, taler hellige deleumsvolapyk i katedraler bygget af udslidte sko. Ingen forstår sig længere på natlige diskussioner, tankevækkende spørgsmål, flertydige svar. Kvindens skød er en genvej til universets harddisk. Alle profeter skider, sveder, lider af kærlighedssorg. Gud foretrækker regnvejr og chimpansernes sexlyst. Verden brøler sit uforfalskede mening i en sovende hundevalp, i de elskendes hæse sang, i den våde regn, i fiskernes farvede skæl, i børnenes uartige latter. Mere sand end alverdens biblioteker er øjenkontakten med din hund. Ingen tempelbygger kan konkurrere med en tilgivende ven. Ingen orgelkantater overgår hjemkomstens omfavnelse i en lufthavn. En elendig gris i en effektiv landbrug er tættere på Gud end den kirkesøgende griseavler. De fattigdomsstinkende stakler du delte natte her i himlen med, er de retmæssige ejere til hele den grænseskamferede planet. De managementgale kirkefædre, de lederindbundne kvindehædere, jagter nådesløst de måneblødende søstre. Ægvepigen er deres gudinde. I tussernes mosesdyng har de sprøjteorgasme. Efter robuste forhør tilstår de alt. Hellige udrensende røgelse af ristet menneskehud fylder katedralernes Europa. Uanset hvilken kirke man træder ind i, vil man smalt kunne lugte Brunos grillede kød. På vej til bålet slag de gudfrygtige munke spyd gennem hans ansigt og løbske tunge. Bruno kunne ikke længere råbe, at Jesus ikke var søn af den disciplinerede Gud, men menneskehedens fejlbarlige afkom. Levende brændte kroppen, der omgav Brunos tunge, men hver gang kirkens menneskerister antænder en genstridig medskabning, fløj en lille kolibri ud af bålet. Og fortsat kopulerer alle klodens skabninger. Skovene er stadig fulde af grådige kys. Soldaterne bliver ved med at græde, når lyset er slukket. Gærerne fyldes uophørligt af den tåregasfornægtende pøbel. Krigerne riger ud i nat, svær hugger, missiler slår ned, at taumatgeværer spytter underkastelse. Blodet flyder i Jerusalems gader, Bagdad er ikke længere en by. Hamburgs arbejderkvarterer brænder, Tripoli græder, Hiroshima er smeltet, Manila er ikke længere noget kønssyn. Struberne synker blod. Hanen galer i alle mediemogulernes templer. Faderlige smil bag panserglas. Hellige fladskærmsmæssene er du, når aktiekurserne har ramt stratosfæren, vil vende tilbage i et rumfly. Nedsætte en himmelsk højesteret. Alle med en ren straffeattest, ydmyg gangart og et kontrolleret sexliv vil komme med i opstandelsens himmelfart. Når de frelste forlader denne dommedags ødelagte jord, tappet for sit sorte blod, efter arternes massakre, den afsluttende junglevoldtægt, ikke flere byer af paddehattebombe, ikke flere sommerfugle at stikke nåle igennem, ikke flere fiskestimer at støvsuge bort, golfstrømmens sidste hjertestop, havet skyller sin vrede ind over de forpinte marker, vil du, Guds indborne syn, flyve bort med hele den normale masse. Jeg gjorde jo kun, hvad udviklingen gav mig besked på, mod nye galaksers råstofmodne planeter. Tilbage er vi, de vantro stakler, skibsbrugende halvdøde bæster, slangeskældsbelagte håndflager, stædige hjerter under den gavmilde sol. 1, 2, 1, 2. Thank you.
Det sidste, det er evangelium, jeg har skrevet. Det her menneskesøn på Nørrebrogade. Og det samme siger, når jeg snakker med sådan meget standhaftige religiøse folk, så siger de, at Jesus kommer igen. Og så siger jeg, at han er her. Han har været her hele tiden, han er her over det hele. Og der starter jeg med et citat, også fra Thomas evangeliet, som blev en dansk forsker oversat i Kairo, som jeg fortalte, og var fuldstændig rystet, da han oversatte det, fordi det er en anden Jesus, der titter igennem, og det er den Jesus, som jeg føler mig tæt på, og som man som er ældre. Altså det her evangelium, det er et oprindeligt evangelium, Thomas evangelium. Det er ældre end Matthæus og Lukas og hele lorten. Og der er han, altså, han er nærmest buddhist i det, ikke? Men der er det her citat, som Jesus siger. Når de, som leder jer, siger til jer, se rige der i himlen, så må himlens fugle jo være forud for jer. Når de siger til jer, det er i havet, så må fiskene jo være forud for jer. Nej, riget er i jeres indre og for jeres øjne. Når I kender jer selv, der skal I blive kendt, og I skal vide, at I er sønner af den levende fader. Men hvis I ikke kender jer selv, der er I fattigdom. Ja, I er fattigdommen. Jeg gider ikke at forklare det, men det er skide godt. Men min forklaring er, hvad Jesus siger, den er her.